Der er ikke så mange af den her type grønne områder i byen, og på Amager især. Mangler der, kan man sige, og jo flere byggerier, der kommer, og inddrager største områder fra Amagerfældet, så forsvinder det selvfølgelig også de dyrearter, der er på Amagerfældet. Eller det er en fornemmelse, man har, at man trods alt kan trække sig lidt væk fra byen og komme herind, ikke? Ja, fordi vi skal passe på fælden. Vi skal passe på den natur, vi har lige siden af vores by her. Den er totalt unik, og den er til os alle sammen og til dyrene, planterne. Og det er meget, meget unikt, at vi som storby har sådan en fantastisk natur lige op, at vi altså kan have glæde af. Den skal vi passe rigtig meget på. Den er mellem 5 og 7.000 år gammel. Den skal man ikke bare lige ødelægge. Den kommer ikke isen igen. Pas på. Og vi skal gøre noget. Vi skal tage ansvar for liv. Vi på Den Blå Planet synes jo, det er jo fantastisk, at andre også er naturambassadører, ligesom vi er. Og det er utroligt dejligt at se, at der så mange mennesker møder op for at være med til at kæmpe om, at vi bevarer det sidste ægte gamle natur, som ligger lige i Københavns Havn. Rigtig tak til alle. Dejligt.